Hej, i dag vil vi gerne lige lave den her video. Med et spil, der hedder Pieface. Ja. Jeg spiller det ikke som normalt. Det er sådan skum. Sådan spiller vi det ikke. Vi spiller det med vand. Ja. Så vi har den her kæmpe balje vand, Det kan fandme godt se den. Vi har de her terninger, vi skal som slå jeg med. skyder igennem nu. Jeg starter. Jeg slog 5. Jeg håber, vi bare lige kan. 2, 3, 4, 5. Man skal jo ikke sætte hovedet ind til. Nej, det var fandme heller ikke det, jeg gjorde. Jeg stiller mig. Ja. Det er lige meget. Det er bare når den kommer op. Sådan der. Du skal have hovedet noget vand nu. Det var også uheldigt. Ja. Nu skal jeg se, om jeg har hovedet noget i vandet. Jeg har hovedet ned i vandet. Kom så. Skal jeg gøre det for dig? Jeg går herover. Skal jeg gøre det for dig? Nej, du gør det ikke. Nå. I må gerne se, når jeg gør det. Skal jeg? Ja. Nej, I må ikke se det. Jeg Nej. kommer bare lige med hovedet. Jeg stikker først hovedet ned i vandet. Ja, Først lige hovedet. gør det. Håret. Det er koldt. Jeg kunne mærke noget jo. Ja, det er godt. Jeg kunne lige mærke, det var koldt. Nå, nu ser vi bare, at han har gjort det. Nej. Og når så har han gjort det. Det var ikke Nå, jeg fik mit beskidte hoved. Væk her. Her er en tanding. Så har du bare at sætte den ordentligt op. Fordi... Hun er sådan en 6'er. Nej, jeg slog en 3'er. 2. Nej! Det var 2 point. Sådan Fredia. Jeg vil gerne se det. Må jeg se? Ja, okay, det har du. Ja. Den fortsætter med den måde. Og sådan her. Og jeg fik... Ej. Og sådan her. Ja. Jeg fik... Så er det min tur. Hvad fanden slår du? En 5'er. Jeg slår en 5'er. 2. 3, 4. Ej, det var ikke 4. 5. Øh. Jeg har lige gjort det 5. Ja. Så holder vi det ligesom mig. Så ligesom... Hvis du, ikke får den, hvis du ikke får den nu, så er det virkelig held. 3, 4, 5, 6. Nej, det der det er virkelig held. Hvis man gør sådan. Hvad gjorde du? Jeg gjorde mig lige så stille. Jeg gjorde sådan ikke der. Men så bliver det dig næste gang. Ja. Nu er det min tur. Til at få hovedet ned i vandet. Må jeg se? Ja, det gjorde det. Det er klamt vand. Jeg slog en meter. Hvis at du får den nu, så... Jeg tabte den også kun. Hvis at du Jeg får den... tabte kun min meter. Wow. Hvis at Jeg du... slår en anden. Hvis at den kommer op nu i dit hoved, så er det virkelig mærkeligt. Jeg slog en 6'er. Nej, det der, det er den om, og den er sgu... Nu må stå igen. Det gør den igen. Hvis den kommer op nu, så er det uheld. Vi har lige Jeg skal bare have den. Hvorfor det er så meget bare ved 1'eren eller 2'eren? Jeg slår lige videre igen. Du skal nok se det. Om jeg har... Nej, jeg slog også en 3'er. Prøver. 1, 2, 3.
Så Ophelia, nu sidder den rigtig lige, så du får den op i dit face. Så god fornøjelse, Ophelia. 1, 2, 3. Nej! Nu har jeg slået en etter. Nej, det er uheldigt. Hvis jeg ikke får den nu, så er det held. Nej. Den ser god, den her. Ej, det var tæt. Okay, der fik jeg virkelig vand. Ja. Den er skål. Næste gang, der er jeg nede i lang Ja. tid. Ej, en 5. Næste gang, så er jeg nede rigtig lang tid. I vandet. 1, 2, 3. Ja! Nej! Jeg vil gerne have haft det. Jeg skal gøre den rigtig ned nu. Rigtig langt ned. Du kan bare kigge, hvis du vil. Vinduer. Det er virkelig langt ned. 1. Okay, det er 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det var 5. Kom til at dreje. Nej, ikke godt, det siger, at der er mere. Der kom jeg til at tage 2. Ej, heldigt for mig. Jeg tog den 8 der, eller 9. 1, 2. Jeg tager vandet for dig, hvis at du får det. Jeg tager vandet for dig. Nej, Jo, det må du ikke. Du slog en 4. jeg må slå igen. Ej. Jeg slår lige igen. Den ommer. Hvad slog du? Det var Au, den. et øje. Jeg slog en 6. Fuck, det er sjovt. Jeg slog en 6. Den skal Nej, lige du ned. slog fandme en 4. Jeg slog en 6, og jeg slog igen. Skynd dig nu fandme. 1. Og er du klar til at se verdensmesteren? Ja. Jeg stikker den helt ned. Nu stikker jeg bare hovedet lidt ned. Jeg stikker Nej, den. jeg stikker mit hoved helt ned. Og Nej, så det er er jo jeg, det, jeg gjorde. og så er jeg dernede i lang tid. I lang tid. Ja, så begynder jeg at starte imens. 1. Der kommer bobler op. Du var så lavet lige så lang tid som mig. Hvad fanden laver du? Jeg begynder. Ej, nu er papirerne våde. Ej, det skal fandme ikke gøre det der. Det var ikke mig, Ophelia. Det var dig. Hvor meget slog du? Jeg slog en 6, og jeg kom kun til det 5 gange. Okay, nu skal jeg sætte den ned i lang tid. 3, 2, 1. Hvor meget? Hvor meget? Det kilder fandme i næsen. Det var en 5'er. Ej, Det den kilder lå fandme om. i næsen. Hvorfor gør det helt? Du slår en 3'er. Tre. Det var meget. Wow, den der tager vi lige. Det var en 1'er. Vi tager 3'eren. Jeg siger 3'erne. Nej, vi tager en 5'er. Den slog jeg nemlig også. Jeg slog en 5'er der. 1, 2, 3, 4. 5. Jeg tager vandet for dig næste gang. Nej. Jo, jeg kan. Men så må du også tage vandet for mig. 1, 2, 3, 4, 5. Spændende nu. Det bliver bare helt sikkert dig. Et, to, tre. Og jeg vil gøre det her hurtigt. 1, 2, 3. Okay, jeg er lige klar.
Det er hurtigt. Kom så op, din gamle mister. Hvor fanden vil du tage den? Det er godt fandme ikke mere. Jeg slog en 6'er. Fuck, du er god, mand. Ej, ups. Jeg er ikke gået lige. Det går på den første. Jeg skal lige igen. Nej. Jeg har været det 2 gange, og jeg kan ikke også sige før. Det var dejligt. Hvor fuck er terningen? Det ved jeg ikke. Hvad siger de der? Foran dit næse? Ja. Lige der. For den her. Nå, det er lige meget. Det er bare sådan her. 6'er. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Jeg kan lige det igen. Ej, lad mig bare vende til min mave. Hvor fanden er? Fuck. Hey. Jeg vil gerne lige gå under. Flyt dig, nu skal jeg op. Det kom på turen. Får det lidt ekstra vand. 6'er. 1, 2. Nej, 1, 2, 3, 4. Ha. Ha! Nej! Fuck. Jeg er en 5'er. Hvad skete der nede? Jeg kan se det. Jeg slog en 5'er. Jeg ser det bagefter på kameraet. 3, 4, 5. Sådan der. Nu slutter vi videoen. Ja! Jeg slog den. Vent lige. Ja, nu slutter vi videoen. Tak fordi I så med. Husk at give et like og subscribe til Ophelias kanal. Nej, det var også din.